Hej, jeg vil fortælle om den her app, som jeg kalder Rytme-app, som du kan downloade og bruge, og det er gratis, du skal bare have en Windows-computer. Først vil jeg fortælle dig lidt om, hvordan du downloader den, og så vil jeg fortælle lidt om, hvordan du kan arbejde med den. Jeg har selv lavet appen, og jeg har lavet den i samarbejde med mine elever på Hørve Skole. Men først lige, hvordan du downloader appen. Du går op her i adressefeltet på en browser. Jeg bruger Google Chrome, og der skriver du så cutt.ly/rytmeapp. Sådan der. Og trykker på Enter. Så kommer du til den side, hvor du kan downloade Rytme-appen. Og du går simpelthen over og trykker på Download alle. Og så går den i gang hernede med at sige forbered download. Så du skal ikke gøre noget, imens den er i gang med at download, fordi det tager lidt tid. Som du kan se, så har den downloadet den. Det kan du se herover. Og nu trykker du så på Show in folder, eller vis i folder. Og her kan du se, i den her folder, at du skal lyne den op. Den er altså komprimeret, den her. Så du trykker herop, og så trykker du på Extract, eller hvad det hedder på din computer. Nu er det på engelsk på min, men på din hedder det nok noget andet. Så vil du se det her vindue her, og så skal du vælge den seneste version. Lige nu hedder den 2.0, Rytme App 2.0. Det kan være, den hedder noget højere, når du ser den her video, men du klikker her, dobbeltklikker, og så skal du klikke på den her, der hedder Application her, eller Exe, står der bagefter. Ikke på den nederste her, men på den her. Den er ret stor fil, så her klikker du to gange. Når du forsøger at åbne den her fil, så kan det være, at du får den her besked, hvor der står, at den fil her kan være farlig. Det er den ikke. Så du kan gå op og trykke på her på flere oplysninger, klikker du. Og så skal du gerne komme til det her, hvor du kan sige, kør alligevel, så du trykker på kør alligevel. Hvis du er særlig uheldig, kan det være, at der kommer den her besked. Hvis du får den her besked, så skal du finde den fil, der hedder msvcr120.dll. Jeg har lagt den i den samme mappe, som der, hvor du har downloadet appen. Her finder du filen. Den skal du lægge et bestemt sted. Nemlig her. På C-drevet, under Windows, under System 32. Godt, så du tager og vælger den her fil her. Og så skriver du, så kopierer du den. Kopier. Find og C-drevet. Gå ind under Windows. Og så ind under System 32. Klikker der. Og så er det, at du finder et tomt sted. Og så er det, du højreklikker, og så skriver du paste eller sæt ind. Nu gør jeg det ikke her, fordi jeg allerede har filen her. Godt, men altså du går ind i den her mappe her under Rytme-app 2.0, eller hvad der er den seneste. Dobbeltklikker på den her, og så åbner der et vindue. Som ser sådan her ud. Så det første, du kan arbejde med, det er at gå ind og gætte rytmer. Så du tager her og klikker på gæt rytmer. Hvis du klikker på læs rytmer, så får du at vide, at du kan købe adgang til den her app, der hedder Læs Rytmer. Du skal bruge 150 af dem her, som jeg har kaldt for Rytmux. RYTMUX. Men lige nu har du 0.
Så hvis du prøver at sige ja til det, du har ikke Rytmux nok, du kan tjene flere i Get Rytmux. Så du trykker bare på nej og lukker. Så trykker du i stedet for på den her, der hedder Get Rytmux. Og så kommer du ind i det her billede her. Og her kan du se et stort pengeskab her. Og det pengeskab skal du prøve at låse op. Og for at kunne låse det her pengeskab op, så skal du gætte nogle rytmer. Så nu finder vi den første rytme. Du starter med at trykke her på den her eller på mellemrumstasten. Tak, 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 sagde den. Jeg gætter på, at det er nummer 1. Så kan jeg trykke her på 1, eller jeg kan trykke på tasten nummer 1. Nu trykker jeg her, så du nemmere kan se det. Og jeg gætter rigtigt. Som du kan se, har jeg tjent 10 Rytmux. Og nu har jeg så 11 i alt. Så går vi videre til næste rytme. Nu gætter jeg, at det var rytme nummer 2. Og det er rigtigt. Så fik jeg 10 mere. Her gætter jeg på, at det er rytme nummer 3. Jeg kan trykke på her, eller jeg kan trykke på tasten 3. Nu trykker jeg her, så du kan se, hvad jeg gør. Og som du kan se her, så er jo pengeskabet blevet mere avanceret. Nu skal der nogle svære koder til for at åbne det. Og når du åbner det her, så får du også flere af de her Rytmux. Eller Rytmux. Rytmux. Jeg kunne godt tænke mig at komme tilbage. Kom tilbage og se, om jeg kan købe den der anden app der. Så jeg går lige over i den her, hvor der står til menu. Så kommer jeg nemlig tilbage til menuen. Og her trykker jeg så på den her, hvor der står læs rytmen. Jeg vil gerne købe den nu. Jeg har fået 43 Rytmux, og nu prøver jeg at se, om jeg kan købe den her. Jeg klikker her. Okay, den koster 150. Jeg har tjent 43 Rytmux. Jeg prøver lige at se, om jeg kan snyde og købe den her. Ah, den siger, for at vide, at jeg ikke har nok Rytmux. Så må jeg gå tilbage. Jeg arbejder videre. Ja. Så jeg trykker på den her knap, eller på spacebar. Nu trykker jeg her, så du kan se det. Jeg gætter, det var nummer 2. Yeah, 20 Rytmux har jeg fået. Og nu er det her pengeskab blevet endnu mere avanceret. Det er blevet nummer 3 ud af i alt er der 5, og så er der en, der er ekstra, ekstra, ekstra. Så vi går lidt videre her. Nu vil jeg tjene flere Rytmux. Jeg gætter på 2'eren. Vi prøver at se. Det var rigtigt. En gang til. Okay, jeg gætter på, at det var 1'eren. Ah, det var forkert. Nå. Nu røg jeg tilbage til pengeskab nummer 1. Så når man gætter forkert, så får man at vide, hvad for en der var rigtig. Og så får man at vide, nå, du må tilbage til start. Så prøver vi en gang til. Jeg vil godt prøve igen. Men nu kommer jeg så til at... Okay, jeg tror, det var nummer 2. Ja, yeah, jeg fik 10 Rytmux. Og samme pengeskab. Okay, der var slet ikke nogen lyde der. Så må det være nummer 3. Ja, 10 Rytmux mere. Nu har jeg 117. Nu kan jeg snart spare sammen til at komme videre til næste app. Ui, 20 mere. Nu har jeg 138. Jeg mangler kun lidt, så er jeg op på det. Ej, det tror jeg var 3'eren her. Vi prøver en gang. Ui, og nu har jeg fået det seje pengeskab, jeg vil sige køleskab her. Ved I hvad? Nu har jeg faktisk tjent 159, så har jeg råd til næste app. Hurra, det vil jeg prøve. Jeg går til menuen. Godt, og nu er jeg i menuen, og så trykker på den her, hvor der står læs rytmer, fordi nu vil jeg gerne videre til den næste app. Jeg har fået 150 Rytmux, og nu vil jeg købe den her app. Ja! Yeah!
Ja, så vi trykker på den her start-stop, og så skal jeg jo ramme de her rytmer. Tak, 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 tak. Okay, jeg trykker på O eller P for at ramme dem. 2, 3, 4. Ja, yeah, som du kan se, fik jeg 95% rigtigt, og jeg åbnede pengeskabet, og jeg tjente nogle flere Ritmox. Jeg går videre. Jeg vil gerne tjene rigtig mange af de her. Og du kan se, at jeg lavede 2 rigtige i træk, og min rekord er, at jeg har lavet 2 rigtige i træk. Hvis jeg så fejler, nu kan jeg lige se, om jeg kan komme til at fejle. Ja, yeah. Nu kan du godt se, at jeg stopper den en gang her. Ja, yeah, jeg kom jo til at lave en fejl, fordi jeg lavede et slag herover, hvor der jo ikke var noget her. Men herover var den rigtig nok, men jeg fik altså ikke nogen point, fordi jeg lavede lige en fejl her. Så jeg prøver lige en gang til, hvor jeg prøver at få den rigtig. Yes! Så jeg kom videre. Jeg kom altså til at lave en fejl, så jeg røg ned på en rigtig træk her. Min rekord var 2. Og nu har jeg fået 295 Ritmox. Godt, når jeg så har tjent Ritmox nok, så kan jeg købe adgang til den sidste app her, der hedder Lav Rytmer. Og nu har jeg så bare købt den. Det er det samme princip, som når du trykker her på Læs Rytmer, så skal du betale for den. Jeg har altså lige købt den her. Det er noget, jeg kan vise dig. Jeg går ind i Lav Rytmer. Og ja. Den ser sådan her ud. Så det du gør herinde, det er, at du kan spille på nogle forskellige instrumenter. Du kan lave din egen rytme ved at gøre sådan her. Nu tager vi lige en klaverrytme, og så ser vi, hvordan det lyder.